Are you ready to go on a journey? Travels, charity, road tripping, crazy cars and crazy people, clubbing and DJ shows. Lean back and enjoy. Just remember to subscribe and share. Welcome to Team Loud and Proud Vlogs. Så her i min lille hybel og venter på, at Dennis Buller kommer, så vi kan sætte kurs mod Ringe, hvor vi skal til træffe i dag. Det er Team Drengerøv, og Team Drengerøv er samtidig også inviteret til at være med i et af deres sådan noget Cornwall Cruises, et eller andet igennem deres byen i Ringe. Så det er vel ikke så Ringe, da. Det må vi jo se. Far joke. Jeg skal lige så sætte op min YouTube, så der skal I jo selvfølgelig se mig hele dagen. Så jeg er selvfølgelig iført uniformen og det hele, klar til at komme afsted. Så nu skal jeg sidde lige og sætte YouTube op. Jeg er i gang med at oplade min datters tablet, så der jeg kan prøve, mens Dennis og mig vil køre over af og have chatten på den, så jeg kan følge med og svare jer derpå, for jeg skal gå live fra min telefon. Ikke særlig godt planlagt, men prøv. Mig og Dennis bliver nødt til at køre en time før i dag. Sådan er det, når jeg er en travl mand jo. Så vi laver lige en Houdini omkring klokken 3, og så sætter vi kursen mod Korsør, fordi at der skal jeg ud og servere for 300 mennesker, der er alle sammen en del af Muskelsvindfonden. Så igen, vi ved, I kender jo også, vi gør rigtig meget med velgørenhed. Og min lærer på skolen, han er tidligere køkkenleder dernede fra, sådan noget der, så jeg har også bare sagt, altså sig til, hvis vi skal give dem en tur, for det er sgu en oplevelse, vi altid gerne vil. Ligesom da vi måtte køre for det her bosted, der vi også var super fed oplevelse. Altså, det er også noget, vi kan her på kanalen. Martin kan jo lige sætte et klip ind, da vi var ude at køre den der, det er omkring Vejle, hvor vi var ude at køre dem. Så kan Martin lige sætte ind lige her. Det er det, vi også brænder for. Men nok om det. Jeg vil lige få lavet det sidste her. Jeg har også lige prøvet at skulle skaffe Dennis en sponsoraftale. Bum, bum. Det bliver spændende. Hvad det bliver til, hva'? Jeg ved, hvad ramen den mangler. Så nå, jamen. Lean the fuck back, så meget som jeg vil sige. Og så får jeg noget B-rulle af noget ram og alt sådan noget der. Og så... ja, så kommer den der lige pludselig over og sidder på en eller anden dejlig stykke menneske, der møder os lige lidt uden for Ringe. Så jeg kan se på deltagelisten, der kommer møj skønne folk med til den her tur. Så det bliver episk. Hej vloggen! Der er med live. Og mig og Dennis har lige læst min lille moped, og så hedder den ellers bare Gerarde Arms mod Team Ringe. Eller Team Ringrøv i Ringe, det er sådan det hedder. Så det bliver sindssygt. Men igen, til dem af jer, der sidder, når det her... Det sjove er, når I sidder og ser det her, så er dem, der har set med derpå, de har set det. Så det er bare rent skært gennemsendelse. Men så er det sgu ligesom at være på DR. Så bare giv mig et smil, når du møder mig på din vej. Hey, ja. Hey, ja. Det her, ikke? Det var sådan hele det her Loud and Proud-eventyr, det startede. Det var sådan her. Fordi vi havde en pose af sådan nogle decals her. Og så tænkte vi, hey, lad os gå apeshit med dem. Og kæft, det vækker minder, det her. Og så fandt vi ud af, at det tager 632 år, så købte vi dem bare som sådan noget, der er i stedet for. Som sådan noget helt folieark. 2,5 minutter til afgang. Hvem er det, der piller mig med numsen? Jeg elsker det der. Sådan der vil jeg også gøre. Du ved, jeg står sådan her og snakker med jer. Står en eller anden står og tager mig penge, og jeg tænker, nå, vi skal lige lade det blive færdigt, inden jeg spørger. Ja. Hej, Lukas. Det var bare sådan en leg. Vi har jo børneflotten. Vi har hele Villa Kula med i den her gang, mand. I dag, der rykker vi den hårdt. Team Loud and Proud Baby Care op i den her. Vi venter på Jones. A.K.A. Diva Groove. A.K.A. ham, der i går kiggede på mig dybt i øjnene og sagde,
okay, så kan vi godt køre på McDonald's. Jeg har lige været inde på deres hjemmeside og fundet noget, der er under 600 kalorier. Ej, seriøst? Seriøst? Hej. Vi holder lige hurtigt pitstop, fordi det viser sig, at i går der tog vi konverteren af Mondeos trailer for at sætte den på. Fuck. På traileren her, og så har jeg bare ikke gjort mere ved det. Så nu der får jeg lige en besked på Rockin. Der er ingen lys på Mondeos trailer. Nej, det forstår jeg sgu da egentlig godt. Hold så. Wow. Homie, der er ingen lys på traileren. Nej, men det forstår jeg da sådan set godt. Tak så mye. Ja, konge. Ja, det er fandme. Traileren? Det er kun en lille smule dumt der. Vloggen. Alt er godt. Der er lys på traileren. Ej. Nu ser jeg noget, ikke? Ja. Pierre Delcruz, som opfandt den elektroniske håndbremse. Fordi på sådan en C4 her, der er den så langsom, at så trykker man på den. Og så er det som om, så laver den den her. Vil han gerne slippe bremsen? Nå, så må jeg jo hellere lige bremse. I skal slippe. Og der er jeg så utålmodig, at inden det sker, der har jeg trykket på den en gang til. Så lige pludselig siger den, bremsen er sluppet, og så fordi jeg allerede har trykket, så trækker den igen. Det er simpelthen for dårligt. Og så kører jeg bil med Jones, der bare insisterer på at have vinduet rullet op, fordi at det er jo... Jeg synes, jeg fik lidt køle vind. Der er bare 52 grader herinde, Jones. Jeg synes, det bliver en lille smule nippy. Ved I, hvorfor Jones han fryser? Det er fordi, når man ikke gider at spise bøf, så har man det koldt hele tiden. Lige knap 52 mennesker, der ser med. Der er en, der hiver sig i pækken til det her lige nu, det ved jeg. Så er hun på vej ned det rigtige sted. Ja. Nej, nu bliver det vildt. Jeg tænker mere, at der er solcreme nok i den lille tube der. Jeg tænker mere, at du er utrolig blød hen, hun har. Det. Hej Bingo! Jeg fik ordre på, at jeg skulle kigge på fælgene. Ja, for at kigge på dem. De blev malet. Nej, så matcher de til resten. Ja. Du skal lade være med at skudde dem. Nej. Hej, Buller. Kører det for dig? Ja. Er I hund og kat? Hvem er kat? Og hvem er hund? Er du hunden? Nej. Er du katten? Nej. Ikke biler.
taking this shit one day at a time. You out of your mind, thinking that this is all for nothing. One day at a time, taking this shit one day at a time. Came from behind, the underdog is far from done with. Everything I said I'd do, head down and up my leverage. Learn my lesson, tighter circles, cleaned up who I mess with. One day at a time, taking this shit one day at a time. You out of your mind, thinking that this is all for. Look, I'm predicting my future by taking control of it now. Det der sker er, at vi er kommet, og for at være ærlig, så er vi parkeret mega asocialt. Vi er parkeret, hvor vi bare, du ved, de har sat så fin en stand, og vi elsker jo den her pavillon. Specielt fordi jeg selv er i en krig lige nu med en pavillon, jeg har betalt for et år siden, jeg ikke har fået, så fuck dig, du ved godt, hvem du er. Nå, og så kommer vi, og så parkerer vi bare foran, og sådan lidt, fuck jer, I skal ikke have noget udseende, fordi her skal vi holde. Det er slet ikke, det kan vi ikke lide, så derfor så har jeg tvunget mig selv til at købe noget som kompensation. Og nu skal jeg åbenbart have en t-shirt med patter. Ja. Vil du have en autograf på? Ja, jeg vil meget gerne have en autograf på. Hvem er... Er du the big dick? Ja. Okay. Vi to, vi skal snakke business. Og jeg siger det nu, fordi jeg er nemlig ikke... Jeg er faktisk ekstremt intelligent. Fordi hvis jeg lige får hype pigerne på det, så går det desværre for dig at sige nej. Det der ligger i det er, at vi arbejder lige nu på... Det skal du ikke høre om. Nu tager du lige... Hvor skal jeg skrive hen? Ja, ja. Så fløjtende ligeglad. Lige hvor du vil. Der hvor du tænker, at dit navn er pænt. Jeg har holdt spændt for dig. Og igen, hvis der er det mindste med et eller andet med, at vi holder der irriterer jer eller andet, så siger du bare lidt til mig. Jamen Martin, du ikke lige tage din t-shirt og holde op, Martin? Jo. Der er visse ting, når vi laver det, vi laver, jeg ikke helt kan finde ud af, du ved. Så kommer folk lige hen og hilser og alt muligt. Og man tænker altid, det er fyldt af kærlighed. Så laver man, hey Martin, det her er en gave. Fucking skorkfrisk! Som jeg... Skorkfrisk. Nej. Og som alle ved, jeg fucking hader det her lort. Jeg kan allerede lukke det. Så vi bruger det. Så det, der kommer til at ske nu, det er, at vi skal ud af, hvor er Trine henne. Hun står derovre, jeg har bare... Kom. Skorkfrisk. Hvorfor så? Send it, bro! Må jeg bare Ej, den er fed, mand. Den er ikke lyserød, men den er fed. DM35-625, hvis der er nogen politi, der kigger med, så er han helt sikkert kørt for stærk på et eller andet tidspunkt. Hey, PS Foto er klar. Hej, Bajsja. Prøv at se, hvad jeg brugte penge på. Wow. I wish. Jeg fucking dør. Ja. Jeg kan ikke det her. Jeg dør i Spanien. Jeg kan heller ikke det her. Altså. Nej. Ej, jeg skal aldrig i bad længere. Vi er næsten nødt til at sætte foliepapir over den. Nej, jeg skal lige sige, hvor er tatovøren, så får vi lige kørt det ind. Ja. Altså. Nå, jeg triller videre ud og se, hvad der sker. Vi skal ud og finde en tatovør. Ja, vi skal ud og finde en tatovør. Vi skal have den der fast her. Nu spørger jeg lige Leifen og bootygirl.dk, er det akavet at køre rundt med en kine med Stewart? Ej! Det er også første gang i dag, jeg har fået rejsning. Selvfølgelig kan man finde fri der. Hvad fuck er det her? Ja. Nej, men du skal ikke stå sådan. Det er en fin gave til mig, åbenbart. Fuck. Hvad har den her med? Ja da. Så har vi lidt til... jeg ved ikke, hvad fuck jeg skal med det her, men nu har jeg det. Vi laver lige sådan en lille udstilling her. Så ligner det også en rigtig bil til biltrappen. When societal norms pressure my peers, I continued holding my crown. Laughable goals, every hidden in advice that they give. That's just how it goes, I'm staying on goal. Monopolize a set of skills and chance of whenever I roll. Never rolling over, only get to know me on the surface. Deeper questions won't buy the time that she need with me. That shit is not up for purpose.
purchase. I told my circle I jackpotted. Now I gotta set the example. Luckily my catalog rivals any popping artist. Hot with the best that I gamble. Triple sevens every time. How the fuck is it a hit every time? Okay, hold up. This nigga working like he off a ketamine high. Disassociated from all the legions. Had to zero in on the process. Cause I'm in this shit for the long jab. Making use of the omens that God sends. You know. One day at a time, he ain't taking this shit. One day at a time, he ain't you out of your mind. Thinking that this is all for nothing. One day at a time, he ain't taking this shit. One day at a time, he can't fall behind. The underdog is far from knowing. Everything I said I do. Head down and up my leverage. Learn my lesson, tie the circles. Clean up who I'm missing. One day at a time, he ain't taking this shit. One day at a time, he ain't you out of your mind. Thinking that this is all for nothing. When anybody from the Gulf of mine was homeless, trying to cope with causing self-indulgent thoughts of suicide, provoking guns in and out the home and doing things I ain't proud to post. And dropped out that a lot of motion, dropped out never stopped the most, and dropped out then I dropped the bullshit. I just had a threesome last night, black chick, white chick, both of them stuck in a pot of stuff. You down to fuck with what? Cause up is down and down is up. Now I'm going down for what? I just turned down six figures, no deal, now I'm going to my own time. I remember all the cold times, I remember all the fuck. I've been doing this a long time and it's go time till it's over. I ain't trying to die when I'm sober, I ain't trying to die when I'm older. I love myself, yeah, I love myself. And I promise I'm a cripple, I'm gonna fuck myself. Can't put somebody else above myself. Why I trust you when I trust myself? Trying to claim shit that you did for me, dog. Fuck that, everything I done myself. One day at a time, taking this shit. One day at a time, you out of your mind. Thinking that this is all for nothing.
Hvad hedder det? Jones vil gerne lige ordne ned lidt i fred, så vi giver ham lige 5 minutter stillhed. Og så vil jeg godt nu på bloggen have lov at sige undskyld til Jonas, fordi vi har tvunget ham op i noget, hvor han skulle sidde i nærheden af rigtig mange pæne piger, og jeg ved, Jonas hader. Du skal ikke undskylde. Nå? Okay. Hvad bliver det næste? Jonas spiser en fransk hotdog med en pølse i. Wow, altså pølse og dressing samtidig, mand. Wow. Okay, det bliver ondt i livet. Hej, vloggen. Det, der kommer til at ske i dag, det er, at det her stykke kød overtager. Hej! Ej. Værsgo, Martin. Der er ikke grund til, at hun ikke er medlem af gruppen længere. Vi har ødelagt motorcyklen. Og vi ved ikke, hvorfor. Live'en, hils på, hvad hedder det, vloggen, hils på live'en. Han skulle ikke sove. Jeg har stadig ikke sovet. Nu er jeg på 29 timer efterhånden. Jeg stopper i går morges klokken 6. Nej, det er spørgsmålet, hvad er det, jeg er gang i det år? Det er godt, man har nogle makker, når man glemmer nøglen. Er du med her? Er du med dem her? Nej, har de glemt nøglen i bilen? Der ligger nøglen i bilen åbenbart, tror jeg. Det er lidt komisk. Ja, som en kammerat, der løsmede, han har lige taget noget værktøj med på Odense af. Og på vej hernede nu. Hold da kæft. Det er mindst godt, at man har nogle makker til at hjælpe så. Man har ikke sagt, at du er vejen. Det er fandme genialt, det her. Yeah, I see the light at the end of the juice, got me swinging for the fans. Always look the light through a different lens. Sevens every time I put that lever, it's a hit again. I love when the good news coming in on a day to day. Already know what's happening, I don't gotta shake the hay. Big moves, big stepper in the right direction. The trip continues, every double use a psychedelic. Journey over accolades, divvy up the accolades and tell them boys to have a day. Give and take, and I let it give. Give and take, and I let it. Yes, vi er sikkert godt. Han får lemper jer ikke, eller noget sådan. Alt er okay. Det er Mads, selvfølgelig gør det. Det er Mads, selvfølgelig gør det. Jeg er lige nødt til at vide, om jeg skal komme til redning her. Men hvis det nu sker, hvorfor dig er jo ikke her, vil komme og fjerne mig. Det her, det siger jeg kun, fordi drengene står, og jeg skal lige spille lidt smart. Som alle folk ved, så koster det for at få Louis.dk til at spille DJ-sæt lige omegnet 6.000 kroner. Plus udstyr, plus opsætning. Til gengæld har Peter præsteret sidst, vi bare har lovet, at jeg kommer og spille gratis. Så nu skal jeg åbenbart spille DJ-sæt her. Tak, Peter. Det der! Det kunne høres! Ja, nogen render i shorts, andre render i flyvedragt eller sådan. Du er jo fuldstændig gaga rundt low, men så er vi to.
er der ikke far rundt lige nu, så vi lige kan sige tak til jer. Yes. Tæsker rundt lige nu. Men og så skulle I jo have en kæmpe, kæmpe tak for at dukke op. De kunne ikke have gjort det uden jer. Og jeg er helt sikker på, at I alle sammen er glade. Er I glade? Okay, skal vi lige prøve at have det en gang til, for jeg kunne ikke høre ret meget end ham, der stod lige der. Er I glade? Er det noget, vi skal gøre noget efter? Så, hvad så, hvis det ikke er på Fyn? Er det også okay? Nå for helvede. Vi siger tak til jer. Og en kæmpe hånd til jer. Det er fandme i åbninger. Bare så I husker det. Og så alle husker det jer. Følg med ind på deres Facebook-side. Det er en BB-bubble. Det er Prince, ejet af Jonas. Giv mig en kæmpe hånd. Jonas, sidste år var det en bror. Virkelig. Undskyld, jeg siger det klam og ulækker bror. Hvordan er det lige overgået det? Det kan da godt være godt, han. Var det andre, der betaler for ham? Ved du hvad, skal vi ikke lige give Jonas en kæmpe hånd? Flotteste bil på pladsen. Der blev I enige om, det var en Toyota. Ja. Yeah. Altså, nu skal lige sige, at jeg er til tyske biler, så Toyota siger normalt ikke mig noget som helst. Men, Rico, du ejer en Toyota Aristo. Du har fået den flotteste bil på pladsen. Skal vi ikke lige give ham en kæmpe hånd? Jamen, Rico, hvordan er det her, det er den første bil på pladsen? Det skal jeg nok gøre. Jeg bliver simpelthen nødt til at spørge, altså, hvor gik det galt i opdragelsen? Okay, super. Så vil vi lige give mig en kæmpe hånd. Vi indfører en ny kategori i år, og den kategori er mest gennemført. Det vil sige, at vores kære dommer, de er gået helt i detaljer. Det er ingeniører, det er anlæg, det er ned til den mindste detalje på bilen, både indvendig og udvendig. I er blevet simpelthen enige om, at Kenny, der ejer en VW Bubble, også kendt som King, har vundet den mest gennemførte på pladsen. Giv ham en kæmpe hånd. Det skulle formanden selv have med mere. Altså, nu bliver jeg jo nødt til, fordi nu har I været så heldige i jeres lille time, at I har både fået den flotteste og den grimmeste. Er det aftalt spil, at du simpelthen har fået den flotteste, og Prince har fået den grimmeste? Penge kan gøre. Ikke? Penge kan gøre. It's raining, man. Nå, nej, okay, det er ikke sådan, jeg kan gøre. Jamen, skal vi ikke lige kende en kæmpe stor hånd og stort tillykke med det? Udover det, så havde vi en rullefelt igen i år, og jeg må sige, der er godt nok blevet kørt en masse biler igennem, men dog ikke en masse, der har noget, der er lavet til med det. Men, ud af dem, der har til med, Jonas, der kører en VW Bubble, også kendt som Prince. Du har hermed vundet den langsomste bil med 37,2 hestekræfter. Altså, jeg ved, jeg løber 25 på toppen, det gjorde jeg på et par år tilbage, der løber jeg 25 på toppen. Det er lige faktisk, jeg har lyst til at spørge, om vi skal tage race. Du kan prøve at se, om du kan hænge på. Nå, nå. Stort tillykke med det, Jonas. Nå, vi hopper lige fra hurtigste og langsomste til DB. Der er blevet målt noget bastryk og noget et eller andet, og det har jeg overhovedet ikke sat mig ind i. Men! Miki! Fra Drake! Hvor er du henne? Fra Drake? Du er der!
Du kommer simpelthen snigende bagfra. Nå. Miki, der står en masse tal her, og jeg vil ærligt indrømme, at det har jeg ikke styr på. Fordi mig og anlæg, det fungerer ikke, men du har åbenbart vundet den pris. Er det dig, der har passaten dernede, eller hvad kører du i? En rød golf. Nu har jeg set mange sjove videoer, og jeg var til Astina i sidste weekend. Og forrige weekend, jeg var til Astina. Jeg var stor halvnøgn, og jeg var super dygtig. Men jeg har jo set video derfra. Der var også gode med nogle seriøse biler, hvor håret det sådan flyver. Er det lige sådan inden dig? Hold da kæft. Skal vi lige give ham en kæmpe stor hånd? Vinderen af den hurtigste bil, det er Simon, der har en BMW. Simon, han er desværre kørt på pladsen, men vi har lovet at lige analysere, hvad han har næste alligevel. Simon stillede op i konkurrencen og er simpelthen vundet med 463,9 hestekræfter. Trods at ikke er, skal vi så ikke give ham en hånd. Udover det skal vi så ikke lige takke alle vores fede udstillere. Vi skal have takket Rullefeltet, TX-tryk, Pølsevognen, Paulik og hans fede sang. Team Drengerøv, som har stillet op med det her endnu et år. Skal vi ikke give dem alle sammen en hånd? Team Dan Lue skal have en hånd. Lauren Kjøv skal have en hånd. Alle skal have en hånd. Og selvfølgelig jer selv. Uden jer, så kunne vi ikke være her. Det var da ikke. Bedste penge, jeg nogensinde har brugt det her. Hold lige lavet hul! Ja, det så jeg godt lige. Yes. Prøv, det er røvdyr, de traplade. Boys er ikke også. De er pisse i tænd. De to der ikke. Nej. Står bare og laver damer og bliver ved med at prøve på. Hver gang jeg kigger væk, så prøver de på at stjæle mine nøgler ud af lommen på mig og alt muligt. Man er kraftedeme dog. Vi skal skaffe dem et eller andet, de kan få en tur i, åbenbart. Ja, en motorcykel, et eller andet fedt. Åbenbart den eneste måde, vi får fred. Ja. Det er dit problem. Yes, boom. Når man køber det bedste for Biltema, så får man sådan en her, der låser sig selv. Der er rigtig mange, der får sådan noget, I ved, kvinder, og så ser de børn. Og hvis man har en kæreste, så ser hun en eller anden unge nede i Netto, og så er hun sådan, ej, vi skal også have børn, og man sådan, hold nu kæft, mand. Sådan har jeg det med. Er du sunshine, mand? Den er sød og cute. Hold kæft, hvor er du skønt, mand. Hej. Jeg ved det. Kom der en liter. Åh, oh, du skulle lige være kysset. Jeg kan lige så godt sige, at jeg har budt 20.000 for den. Må ikke sælge den. Men... jeg kan ikke kigge på den, jeg begynder at græde, mand. Foran establishmentet, der stille og roligt lukker ned, kan vi nok godt konstatere, at Team Drengerovs straf har endnu en gang været... Ja, det var det okay. Jeg synes godt, det kunne have været bedre. Det er sådan et. Så kan man lige gå ned. Gå videre det. Ingen under 18 se den her kanal. Ingen. Vi er ved at pakke sammen, fordi at vi skal videre til Odense Meetup i Fredericia. Det er sådan lidt ligesom, du ved. Hvis noget her. Lykstør salt. Det var det, jeg sagde. Jeg sagde lige for Frederikshavn. Hvorfor fanden hedder det? Det er fordi, det er Odense Meetup, der står bag. Jeg ved ikke, det er pejse aggressivt. Nå, der er noget. Ja, og tak. Pingo
Pingo sælger lige sin OnlyFans-kanal her, godt? Ja. Nå, jamen prøv at lade os bare få den her lukket ned for en gang for alle. Ej, hvis jeg får en kontakt med hunden, så er jeg færdig. Det kan jeg lige godt sige. Så tilbyder om 50 for den. Nå, venner. Tusind tak, fordi I fulgte med på endnu en. Husk nu at stoppe ind forbi valostore.dk, indtast loudandproud.dk for 15% rabat. Husk at følge Schmidtmann Nordborg på alle... Kan du sige Schmidtmann? Ja, det var sådan plads. Schmidtmann. Ja, Schmidtmann. Nå, husk at følge Schmidtmann Nordborg, BMW-specialisterne på alle jeres sociale medier. Det er Facebook, Instagram. Jeg ved ikke, om de har en Snapchat. Det kan være. Du ved, de har en Snapchat, så får man bare lige sådan... Får du bare lige til sådan 328 motor. Venner, det var alt, hvad vi havde fra det her fantastisk fede træf. Hvert har verden. Hvem end der er fødselsdag i dag, tusind tak. Så jeg tror bare, vi vil sige, at vi ses på den næste. Alt efter, hvornår den her er udgivet, så skal vi videre til Odense Meetup i Fredericia. Og Claus er bare sindssyg, fordi at den pløjer bare afsted med de miniscooter, der pakker trailer og alt muligt. Claus er sindssyg. Jeg kan lige snart se Claus' baggrund. Nå, så Jungs... Vi slutter lige af med noget Fair Girl til baggrunden her. Så forresten så laver vi sådan en bådtur. Jeg er i gang med at prøve at se om jeg kan overtage lille Fair Girls koncernen til at skulle være med på en Louis.dk live, som står mens chefen ikke er her. Husk lige det finder lige ud af det går. Ja, så vi ses på den næste.